Bens, det er en stor aften i aften. Der er en titel, der skal forsvares. Forhåbentlig. Er I klar? Det går spændt på bordet. Jeg har fire formstærke drenge med i dag. Hentet en ny. To nye faktisk fra sidste sæson. Ja, hvem er tilgangene fra sidste år? Vi har John Jensen. Stivben. Ja. Men altid god på den indre bane. Og så har vi Hult derovre. Ja. Rigtig god indendørs, god teknisk. Og så selvfølgelig to kælderdrenge, som Thors hedder Lukas. Ja. Og hvordan er formen? Formen er nogenlunde, vil jeg sige. Jeg er selvfølgelig i jernform, men de andre, de har lidt at bevise i dag, må jeg sige. Så jeg forventer stadig meget af dem, og så vil vi se, om de kan løbe op til dem. Perfekt. Jamen, held og lykke. Tak. Ken, er du cheftræner i dag for drengene derinde? Nej, jeg tror ikke, jeg er chef. Jeg tror nærmere, at du er en holdejer igen. Ja, holdejer igen? Yes. Yes. Så hvad er målet her? Målet det er helt klart, at vi tager sejren den her gang. Hvordan er I kommet fra start? Jamen, vi er lige det første kamp i gang. Og nu fører vi jo 1-0. Ja. Så det går bare derfra nu. Så skal vi ved med at forsyre sådan, at de kan koncentrere sig? Ja, jeg tror, det hjælper det her, at der kommer kamera på, så opper de sig lige lidt mere. To sejre. Den ene er mere overbevisende end den anden. Har du lavet en basse? Yeah. Ja. Jeg er mere assist. Er du med? Er du assist kongen? Ja. Og finder holdene. Men, jeg stod i filmen på lige før. Tror du, jeg kan finde en net, der blev lavet på dig? Kan du? På det, jeg tror, jeg kan. Det vil jeg gerne se, for det tror jeg. Tak. Oh.
Thank you.